Jeg er ikke bange for mørket. Der er et eller andet. Nej, der er noget min nakke. Jeg har min bror Dennis med, som går under øgenavnet Prinsessen. Fordi han er bange for alt, stort set. Jeg er ikke bange for en skid. Ikke en skid. Jeg er ikke bange for en skid. Jeg er ikke bange for en skid. Ikke en skid. Fuck. Fuck, mand. Øj, fuck, mand. Øj, fuck, mand. Hvad fanden er det? En kanin? Fuck. Åh, fuck. Fuck, mand. Fuck, mand. Fuck. Fuck, hvor er det her? Fuck, mand. Åh, fuck, mand. Fuck, mand. Det stinker. Hvor dyb er den? Fuck, mand. Det er en rotte, så må det være. Jeg tror sgu, det er en rotte. Kæft, du er en svans, mand. Det er... Jamen, altså, følelsen, det er bare, det ryster, og jeg tror stadigvæk, jeg ryster lidt på hånden og sådan noget, og jamen, det er bare, det er skræmmende. Normalt er en tutsko indbegrebet af hjemlig hygge, men for Dennis var mødet med det vamsede monster en rystende oplevelse. Alle formåede dog at gætte rigtigt på det forholdsvis uskyldige stykke fodtøj. Hvis min bror Dennis han klarer sig bedre end mig, så vil jeg have det rigtig, rigtig dårligt med det, fordi jeg ved, hvor stor en tøsedreng han er. Dennis troede først, at det var skildpadder, men han gættede dog rigtigt til sidst. Nu skal du bare fylde i posen her, som om du var ude og hamstre på et genbrugsmarked. Jo. Kom der. Jo, kom nu. Hvor er det henne, Ulla? Altså, jeg har jo snart helt... Ved du hvad, det er jo 50 for 20 her. Kom der. Ulla skovlede de her kranier til sig, og jeg... Han stopper. Så der var nogen, der var nødt til at tage handling og lave lidt affære. Kom nu for helvede. Vi skal væk der. Kom nu. Det er kun have kranier. Ja, jeg har kranierne. Godt, kom. Har du alle dine? Ja, det tror jeg. Okay, super. Så går vi videre. Hvor næste hen? Der. Jamen, jeg er ved en kiste her. Jeg kan mærke en kiste. Okay. Så, øj. Hvad er der? Det ved jeg. Øj. Er det et menneske? Nej. Okay. Det er virkelig ulækkert. Dennis, det er bare menneske. Rulle nu. Sjælle. Der er et eller andet klart. Der er noget rundt. Der er noget rundt i. Jeg har det bare. Fuck. Nej, du var ikke slangen, det der. Nej, jeg tror, det var en slange, det der. Var der en slange? Hvor er du henne? Jeg er her. Bare ikke sige, der er en slange. Jeg har Der er en badeand. Hvad fanden skal jeg bruge en badeand til? Kom nu, Dennis. Giv den gas. Jeg har et kranje. Har du kranje? Nu skal det her bare fucking overstås. Fik du mit kranje? Ja, jeg har som dig. Dennis, jeg håber, vi vinder det her. Vi skal fucking vinde det her. Jeg er rigtig, rigtig meget nervøs for at blive ramt af det. Min dansestil, den var... Jeg ved ikke, hvordan min dansestil var. Jeg tror, den var akavet, når man ser det. Jeg kommer sgu nok ikke med vild med dans i hvert fald, det er helt sikkert. Så er tiden inde. En af jer er lige om lidt ude af Total Blackout. De to andre er i finalen. Er I klar? Ja. 3, 2, 1. Hop! Ja!
Pas på ballonkungerne, lille mand! Hvor er det godt. Du skal ind til det klammeste rum, vi har her i Blackout. Ja, det er klart. Det kan ikke bare være sjovt af det hele, det skal også i gang imellem være rigtig ulækkert. I finalen skal Michelle og Dennis nå at fange så mange falske edderkopper som muligt på 5 minutter. De har fået at vide, at der befinder sig en ægte fugleedderkop derinde. Det gør der også, men hvad de ikke ved er, at den er forsvarligt låst inde i et glasbur. Det mest uhyggelige på banen er 1 kilowatt, lidt syltetøj, lidt cornflakes og en halv pose chips. Den deltager, der fanger flest edderkopper, har vundet Total Blackout og 25.000 kroner. Hvad sker der her, mand? Okay, der var noget der. Nej. Lad være. Hvad er det, tror de? Jeg ved egentlig ikke, hvem der var mest hårdfører. Det tror jeg var. Hvad er det? Vil du pit? Nej. Jeg dør. Fuck, mand. Nej, Dennis, er det dig, der rørte ved mig? Dennis, var det dig, der rørte ved mig? Jeg ved det ikke. Ved du ikke, om du har rørt ved mig? Nej, hvad var det? Du fryser bare fuldkommen, altså. Og du bliver bare til en statue, fordi du ved godt, rykker du der, så kan det være, den bider dig, ikke? Nej, der er noget i min nakke, der er noget i min nakke, der er noget. Hvor er det klart, det her? Fuck, du er der. Hvad fanden er det, jeg er gået ind i? Dennis. Det var min fod. Hvor er det, mand? Samtidig havde jeg også den tanke med, at jeg skal fandme klare det her. Altså, det kan ikke være rigtigt, at jeg skal tabe som storebror, som er endnu mere bange for edderkopper, end jeg er. Jeg er ikke i tvivl om, at jeg bliver kaldt prinsessen efter det her blackout. Er du okay? Ja. Jeg er rigtig stolt af mig selv. Jeg er rigtig stolt over, at jeg har gået igennem det, som jeg har gået igennem i dag. Det havde jeg aldrig nogensinde troet, jeg ville. Jeg er slet ikke i tvivl om, at jeg har vundet. Det er jeg ikke i tvivl om. Michelle og Dennis, tillykke. I kom igennem hele vejen. Hvem tror I har samlet flest edderkopper? Altså, jeg tror, det er Dennis. Du tror, det er Dennis? Det er jeg ret sikker på, det er. Ja. Hvor mange har du samlet? Jeg ved det ikke. Jeg har ikke talt dem. Jeg tænkte bare på at samle dem. Ja, og kan du huske, hvor mange du har samlet? Jeg tror, jeg har samlet en 5-6 stykker. 5 er ikke noget dårligt bud. Er det 5? Du har samlet 5. Ja, 5. Men det har du også. Nå, okay. Ja. Så det blev faktisk uafgjort. Skal jeg her. Det er finalen. Der skal ske lidt, og vi skal have fundet en vinder. Men lad os lave lidt russisk roulette. Lad os nu sige, hopper første gang. I går ikke igennem. Så vælger man om. Har I forstået reglerne? Ja. Det er godt. Pigerne vælger først. Så tror jeg vælger den sidste, nummer 4. Nummer 4. Held og lykke. Hen til nummer 4. Tak. Dennis. Ja, Uffe. Er der nogen plan? Jeg ved sgu ikke. Mærkeligt på dem? Nej, det ved jeg ikke. Jeg har ikke nogen plan. Jeg ved ikke, om man skulle tage den ved siden af Sjelle. Jeg ved det ikke. Du skal gøre lige, hvad du har lyst til. Jeg tror, jeg tager den ved i... Nej, den er sikkert i midten. Nej, jeg tager den ved siden af Michelle. Den ved siden af? Ja, jeg tror jeg. Det vil sige nummer 3? Det tror jeg, ja. Det tror jeg. Jeg er stadig med dig. Må man bytte? Er du lidt i tvivl? Ja, det tror jeg. Jamen, vi er jo ikke oppe endnu. Ej, jeg tror, jeg tager den her ved siden af. Du tager nummer 2? Jeg tager nummer 2, ja. Du tager nummer 2. Det tror jeg. Ja, jeg tager nummer 2. Og du er sikker? Jeg er helt sikker. Så kan I ikke bytte mere. Nej, det er fint. Jeg... Michelle og Dennis, det er tid. 3, 2, 1, hop!
Jeg vandt. Jeg skulle ikke have taget den, mand. Jeg vandt. Fuck. Kom herhen til mig. Fuck. Hils hjemme i min have. Fuck, jeg vandt. Tillykke. Tak. 25.000 kroner. Ja. Det var da fantastisk. Ja. Hva? Ja. Og ved du hvad, lige i sidste øjeblik, der ændrede han simpelthen mening. Det er fantastisk, jo. Det var da helt vildt, hva'? en dejlig storbror, jeg har jo.